tydeligt huske, da jeg mødte Santiago den første gang. Det var i 70'erne. Han var kåd, jeg var villig. Der er intet som sommerkærligheden på Mallorca. Ulla? Ulla, ikke igen. Nej, Ulla, ikke igen. Du ved ikke, hvad der sker, når du går her. Nej, Ulla, nej. Okay. Jeg tager op vasken, så. To lys på et bord. Tre forløsende ord. Vi har glas fyldt med ungdommens mål. Fem slags smil til dessert. Seks små kys, tre til hver. Vil vi tale med vores hjerteblod? Kun parodi på en spil. Poesi, det er alt, hvad der findes i dag. For de smil og de ord, der blev sagt ved det bord, har vi glemt med de tidens jæg.